Hej alle sammen, glædelig sommer. Lige en lille hilsen her fra hjemme hos os, hvor vi har nyt sommeren og har haft 2 fantastiske uger, hvor vi har holdt staycation, hvor vi bare har været hjemme og have vores hut og nyt varmen vejret og hinanden osv. Men så sker der jo typisk det, at efter sådan et par uger, så får man også rigtig meget lyst til at komme tilbage på arbejde igen. Man bliver en lille smule rastløs, og man glæder sig egentlig til at komme i gang med hverdagen igen. Det gælder vist for alle personer her. Det håber jeg også, at det gælder for alle jer i Bæksten. Men se lige, hvad der sker her. Der er simpelthen købt ny selfie-stang, og der er indkøbt nyt kamera. Og det er, fordi vi skal til at optage noget mere intern video med hinanden. Også ekstern video. Så vi kommer til at skulle kommunikere noget mere internt og eksternt via nogle flere videooptagelser. Så derfor har jeg indkøbt det her kamera, som alle kan bruge, så vi kan få optaget noget mere. Men jeg vil i hvert fald bruge det til en del mere intern kommunikation via interne vlogging og eksterne vlogging, sådan også vores eksterne partnere og kunder og leverandører osv. kan opleve, hvad der sker hos os. Men meget mere om det senere. I den her video vil jeg bare lige fortælle lidt om, hvad der kommer til at ske, hvad er det vores tanker her det kommende stykke tid inden for Ansbro Media. Og så kommer der en video senere, hvor jeg har været direktør med til lige at fortælle lidt om, hvad der sker inden på de forskellige virksomheder, og hvordan det er gået det første halve år her, men også hvad der bliver det mest spændende fremadrettet, hvad de kigger ind i det næste halve år for eksempel. Så det glæder mig meget til at begynde at kommunikere noget mere til jer igen via video. Vi har prøvet det før, men nu gør vi ligesom endnu mere alvor ud af det. Ja, velkommen her i hjemmestudiet. Eller det er egentlig bare hjemmekontoret, men det kan jo også godt bruges som et studie, selvom det ikke lige var tiltænkt til det. Sådan lidt nyhedspræsentation og så videre. Men nej, det er bare lidt for sjov lige nu. Men i Ansbro Media, her efter sommerferien, der kommer vi til at beskæftige os endnu mere med den her identitetssnak, som vi har været i gang med i nogle workshops her i foråret. Vi skal finde ud af helt konkret, hvor Ansbro Media skal hen, hvad det er, vi består af. Er vi et house of brands? Er vi et branded house, som vi har talt om på nogle mandagsmøder? Vi skal have fundet og endelig fastlagt vores why, vores vision og formål osv. Vi skal have lavet et nyt logo. Vi skal måske også have nyt navn. Alt det er vi ved at finde ud af, men det kommer vi videre med her i starten af efteråret. Og går i gang faktisk lige efter sommerferien med det. Det bliver spændende, og det håber jeg også, I glæder jer til at høre mere om. Det betyder jo også, når vi endelig har styr på det, så skal vi have lavet logoer og navne i kantine og alle mulige steder, hvor det fremgår om. Det trænger også lige til en opdatering der. Men en anden identitet, som vi er i fuld gang med, og faktisk er færdige med at lancere her i midten af august, det er Flivas nye identitet. Altså nyt Fliva-logo, som er rigtig fedt, ny Fliva Explainer-video, ny Fliva-kampagne og nyt Fliva-website, som skal bruges til alle de aktiviteter, vi skal lave her i efteråret. Det vil jeg vise jer nu, og dog så alligevel ikke, fordi det var en lille cliffhanger, fordi jeg laver nemlig en video omkring Flivas nye identitet senere på måneden, så I kan se lidt omkring den. Men det er jo alt lige for nu i denne lidt sjove, pussy, korte video, men bare lige for at fortælle, at der kommer til at ske rigtig meget mere omkring den type kommunikation fra vores side fremadrettet. Og hvordan vores ferie så har været, det har jeg jo ikke kunne lade være med at sidde og nørde lidt og lege lidt med og redigere lidt med video, som har været min helt store hobby her i ferien. Så hvis jeg har lyst til at se lidt omkring det, så kommer jeg lidt her, ellers så kan du bare slukke. Det er også helt okay. Hej hej. God sommer. Hvad? Vil du gerne lege blik der?
Vil du også lege med hende? Jeg vil også lege med dig, Sofia. Her er der bygget et dubletårn, og det er rigtig hyggeligt. Sådan en formiddag midt i ferien. Nu er vi nogen, der vil være træt, ikke? Nej. Nå, så skal vi bare blive videre, det kan blive endnu højere. Så er vi på vej ud at spise. Ja, på bistroen. Ja, det bliver godt. Det er nok. Vi har fået skræmt alle væk.